er det store slot. Okay. Og så er der en togbane fra derhen til her. Og den kører til slottet. Og så er der en krokodille, den skal passe på. Og der er også en vulkan, den skal passe på. Hvis man går herhen, så kan man måske også se et hus. Men man kan også måske også se Big Ben. Og her er bare en øde mark. Og så herinde er der en mine. Så er der en minetogbane, hvor et tog lige kører på i. Og så er der mange bjerge, en kirke, en flod og 2 fisk. Og en rigtig kæmpe slot. Og så er det et højhus. Det er da noget af det sejeste. Og en bro! Og en bro, ja. Det er nok noget af det sejeste kunst, jeg nogensinde har set. Det er jo en hel verden. Hva? Ja, Skal Anja også... Anja, kan du ikke vise mig bananerne? det er bananer her. Okay. Der er en budding og nogle mangler. Se! Det er bananerne. Ja, og hvad har du mere tegnet? Jeg tager nogle bananer. Banantræer? Ja. Den er lige der. Ja, og var der også tomater? Ja. Derovre. Okay. Det er store fugleæg. Store fugleæg. Okay. Det var godt nok flot. Hva? Mamma har tegnet blomsterne. Fuglene. Vi skal ikke tage den her til skole, så kan de ikke forstå det. Nej.